Som, det er sådan, så lukker jeg altså mit, mit webcam. Har du spec ops? 10-28 på den side. Okay. Det er bare, hvis vi skal lave et bytte og test for ligesom at ja. Dele lidt om med scout. Det er den eneste, jeg har lige pt. Jeg arbejder gevaldigt på IS'en og på den gennemførelse. Ja, I er klar alle sammen. Ja. Har alle fjernet det der? Vi kun er standard battles, eller hvad? Og det er noget, vi ikke. Jamen, det, den tager vi det fra. Keep the friendship basic. Jeg synes, det er højt om før. Nå, det er defensivt. Er til 2 og 3 og med. Og Edgar, han er ikke. Vi defendte. Vi defendte den hjørne heroppe. Helt user disconnected from your channel. IS3'er, de defendte det hjørne heroppe. Om det er bedst herfra, eller det er bedst her, eller her, det bestemmer I selv. I skal bare lukke det hjørne her. AMX og Dennis, I skal lige passe ud i opgangen her til at starte med. Yes. Jeg forsøger at komme over og... Ja, hvis du kan lægge det her over et eller andet sted. Skulle vi køre med den toppen, eller hvad? Ja, så tog vi ud af, okay? Ja. Og med så vi kan se, at hele deres push, det kommer herfra. Når løsner jeg herfra, renerer det med her, så kommer jeg over og spørger. Skal jeg køre ned og spot, eller hvad? Hvor du hen? Ah, nej, men er du en IS3? Det er bare, der skal være navnet spottet, om den er i. Ja, men det gør tjek endnu. Ja, T1, han er jo derfor, jo. Oj, hvad fanden er jeg så spottet der her? Leo. Vi skulle da en leopard, den er i for helvede. Oh, wank. Hvor er det? Er det dummer, der? Den der sten, der ligger lige foran med heroppe. Kan du lige holde down det? Hey. Tænk mig ud til, jeg undrer, at den der sten hjemme på din venstre side, du kan skyde henover den ridge. Ah. Ellers bare vent. Nej, jeg kan ikke skyde over ridge. Men jeg kan lægge... Bare sådan, at de ikke ser den først. Jeg kan lægge sådan her, Torben. Jamen bare lad jer, så du kan lægge den. Det jeg kan gøre, det er, så bouncer den rimelig må jeg jo sige. De tracker mig kun, ja. Men de smager mig ikke. Ja. Max, kan I tage ham det? Ja, jeg var lidt bange for det, at jeg er garanteret at stoppe. Fint. Ja, det er rigtigt. Nu brænder godt nok 2 kugler af det pis. Ja, men det er... Så skynd dig at lave reload, Dennis, og så afvendt. Kan du ramme det op fra? Ikke deres TDS, de ligger her, gør de det? Jo, vi har smidt deres lort deroppe. Men ja, men vi skal bare vente. Vi skal bare vente nu. Vi skal defend, så vi skal ikke den skige. Det er dem, der skal lave det første move. Men ja, jeg spørger det. Ja. Nu siger jeg, der er en der. Ja. Det er lidt blåste, hvis du kommer. Jamen det er fint nok, de ligger bare deroppe. Hold dem, skal vi lige supporte dig indtil du kommer væk. Ah, ruller, jeg skal bare lige herhen. Sådan her, det er fint. Godt. Nå, jamen bare så vi... Jeg spotter ikke. Hvad andet? Jeg ved ikke, hvad de sky med. Sky op fra hele. Ja, men jeg ved ikke, hvad de sky med. De sky med et eller andet, som jeg tror, de sky med high explosives. Er det sådan... Ja, over. Ja. Jamen, så er det guld. Guld. Den synger i hvert fald for fuld gardine. Vi skal lige have 2 mand af de IS3'er. Satans! Kan du se ham på? Jeg har kraftigt, at jeg spotter dig igen. Jeg kan viske ham længe fra. Ja, jeg blev ballet ned her. Jeg blev spottet her, hvor jeg har. Vi nægte spottet dem inden, jo. Bare hold dem i sig. Det er skidt, de paller på siden af det igen. Ja, det er dårligt. Den er vi holder bare positioner. Jo, altså, jeg synes ikke, vi skal... I sig til, hvis I skal hjælpe der under 10. Jamen, de ligger stadigvæk lige op. Vi skal bare lige sørge for, at vi måske har et øjne med det her, så det gør slet ikke noget at sige os lige køre over, måske, og... Øj, Hamski, ja. Hamski, her væk. Ja. Et. Åh, oh, det er skævt. Nej. Og I sluger lidt om det der. Ja, I må. Ej, det er bare spottet. Øj, jeg bliver spottet her, altså. Et.
Ja, vi kan se, om vi får... Hent til siden af bussen. Kæft, han kunne stærke. Jeg flyer. Må sørge lige for at lægge Jackie op, hvis der lige pludselig brænder nogen ind. Ja. Vi er klar 3 minus. Det er svært at ramme noget af ham der. Ja. Det er godt. Der er en tiger i toppen, der bevæger sig. Ja, han kører i slut DNA. Bare lad ham lægge DNA i lort, ja. Det er lige meget. Og jeg ramte ham til 34. Det var 5 og heldigt der. Ja, ramte ham på hatten. Ja, de her 5 minutter. Godt det der. Det er længt det der. Det er godt at tjekke, han lægger det jo. Ja, det er vigtigt. Hey, kom med... Kom med chef, vi er midt. Han skal vi lige have pillet der. Og ikke navn med at køre ud og skjul. For at pille ham. Nej, det er ikke så. Han kommer tilbage igen. Arh, vi bakker lige så sekund. Jeg ser det. Jamen, det er for dumt at tage chance, fordi de ligger og er klar til at... Er du ramt? Nej, men det er jo bare lige ramme en idiot, det. 4,5 minut. Jeg skal det sådan, så jeg kan skyde. Ja. 4,5 minut, så de rusher højst sandsynligt fra det her, hvor Shaki er. Nu gør de. Er I klar, gutte? Nej. Nej. Bare dig. Nej. Kom nu. Kom nu genlad. Jeg kan ramme ham her. Og hvis jeg kan sige, at han har guld, så smid guld i. Jeg har en tilbage i livet. Selv med guld er dænget over ham. Ja, det ved jeg godt. Men de andre kan stadigvæk godt. Nej! Og der er en rolig år. De har 3 minutter. Eller 3 minutter og 45. Oj, du kom sgu tæt på her, lige pludselig, vi så det der. Red Bull, har du brug for hjælp derovre, eller? Ja, sluren. Du ja. Må godt begynde at vende den og snu den anden vej. Fordi ja. Det kommer sgu lige så meget af fra den anden side, jeg vil sætte med i. Det er 80 der. Ham der kan vi tage ham. Ja, 13.90 skal vi klare til at stikke af. Ja, så skal jeg jo den anden side og filme, så jeg skal ramme dig. Nå, jeg blev nok armpulet. Ja, så træder de her 1% hullen. Ja, det er gæld. Hvad gør vi nu? Du er liggen. 3 minutter. Der og Edgar, I blev liggen. IS3, I skal ligge i defensiv. Altså, slueren han kan næsten ikke komme over der. Ej. Nej. Du skal bare blive liggen næsten. Jamen, de skal få lige rev og Red Bull. Jamen, Madsen skal bare være klar. Når de kører ind. Bare vent. Men Edgar, nu kan du må ikke stikke din nice for langt ud, fordi at, de kommer den af fra det. Er 2 minutter og 40 endnu. Og de skal komme nu. Der er Red Bull bag der. Ja. Jamen, kom ikke langt. Ej, styrer du op i den anden eller hvad? Er du klar her? Kom her. De kommer ikke ned af sødvejen der. Nej. Og nu er jeg spottet. Jeg er også spottet. Dios, er du klar til at stikke af, hvis det er? Ja. Nøj, jeg tager en klods. Vi tager i Red Bull nu. Skal vi komme på hjælp, eller hvad? Det er for sent. Nej, I skal bare stadigvæk forklare til Ingris. Where are you mobilized? Ja, det er godt det der Red Bull. Det var lige præcis ham, du skulle tage i. Jeg kan ikke se, om jeg bliver spottet ham. Først, fyr ham og sluger. Ham sluger, men vi kan hjælpe Red Bull. Ja. Kom og væk med ham der. Er blev skudt. Jeg kan skyde ham nok. Kom, skyde mig. Skyde op den. Nej, det var ikke mere, der var væk. Det er fandme godt, Jungs. Det er kæft i dinget, der mand. Nøj, du er dinget, mand. Er du med? Ja, jeg så den godt. Jeg prøver lige. Ja, kommer han. Kom bare fra den. Det er også Jack. Ja, det ligger en Jack fandt over på toppen derovre. Ja. Red Bull, må du ikke bakke, fordi de to er bakke ved dig. Der er du liggende 1 minut og 10 sekunder. Ja, jeg vil sige, bare tag et stille og rulle.
Det er skudt efter F4M. Hvad fanden lavede du helt derovre? Det er det der. De kommer over her. Det var F4M, der var helt derovre. Ja, men de kan ikke nå det med. Lad dem bare komme. De kan ikke nå det med. En af jer skal bare overleve, så... Jamen det er jo vores lille MX-13 eller sådan noget. Kommer en ubehagelig type der. Prototyp. Bare de kan ramme Red Bull derovre, så er det lige måde. Det kan de sgu ikke, det er langt fra. Jeg kan ikke køre ud i ham med prototyp. Bare lad dem komme rundt. Og de er ondt for sent nu. Men det er jo lige måde. Posen, det er godt, at de kommer rundt. Og den har været. Jeg kan ikke kigge frem, jeg venter bare, så giver dem skud. Bare køre til, Sirius. Du er i hvert fald ikke brug for ham med panda der. Ej, Sirius. Du skulle bare have køje. Det er jo begyndt. Bare køb væk fra ham, køb væk fra ham, køb væk fra ham. Han gør sit bedst. Hvad spørger du en ISU? Duren? Ja, du har lukket ham helt i orden, idiot. Jeg står. Det var altså svært kritisk. Vi skal have hunden bedre næste gang der. Jamen jeg tror... At Kakkes position deroppe, den var vigtig. I stedet for at sende T1'eren ud midt i det hele, så læg den op i toppen op og spot, sådan når de kommer rundt om bjerget derovre. Helt oppe på hjørnet. Ja, så man kan få et hurtigt view derfra, så de ikke ligger og sniper her. Og jeg skulle nok aldrig have vendt så langt frem det. Nej, og Tom, nu ved vi det i hvert fald med IS-3, og deres, hvis de er så gode til at aim, så skyder de direkte efter, hvad hedder nu, drivers hatch med sammen. Og det gør de. Og de kører med gold, fordi det viser hver gang. Ja, men hvis vi skifter det, så vi tager til 2 og 3, kan de bare lægge hold down og modsat sige det, hvor IS-3 er lå? Ja, det kan de. Ja, men det kan vi. Det kan vi. Lige det, hvor Chucky han lå, det der ligger du perfekt med en til 2 og 3. Ja, jeg prøver at skifte med spec-up, så han lige kan få en tur i 8. Ja, vi godt. Det skal vi bare til næste gang, vi spiller den bane her, så bytter vi bare positionen. Så 2 og 3, de kunne mere udlægge modsat. Jamen, ja, men vi skal jo spille standard, jo. Ja, ja. Ja, hey, gå lige ind og få det lavet. Hvem er... har du lavet ind og lavet det jo med Edgar? Ja, altså jeg har lavet sådan, så det kun er den der standard battles. Ja. Det er standard kamp, ja. Så jeg slår de to andre fra. Det er weird. Det er det, jeg har lige gjort nu her. Nå, det har du lige gået nu her, okay, det er derfor. Prøv at se, hvad der sker nu. Aha, der er kun plads til den til 1. Det er vildt, jo. Du ligger med, jo. Ej, men jeg har fået fornyet energi. Vi skulle da bare have taget en til hjemme med. Vi kunne da sagt, at have brugt en scout med. Rambo, vi hun ikke alligevel, eller hvad? Jamen, det gik bare ikke så lang tid. Nå. Nå. Nå, ikke i stue, så er du kremet. Ja, ej. Er vi alle sammen inde nu? MX 1390 i rule den her by herinde. Sammen med scout. Ja. T2 og 3 er med. Vi ligger jo den her side her, og IS-3 er de fordelser her. Affirmative. Jeg holder bare her, okay? Altså. Prototype, du... Jeg er ikke for langt frem med to, så det. Ja. Indtil vi finder ud af, hvordan pushet kommer. Ja, i fald af T69 er kommet igennem det selv, og VK3 er nogle to. Dennis, kører I... De kører højre rundt af MX, jeg kører venstre rundt for at se, at de ikke kommer i jorden derude. Ja. Ah. Og da de har R-team med. Jeg tror det mere, at de er. Ja, hvordan ligger vi bedst herude? Længe fra min bedre, tror jeg. Er det herude? Vi skal helt hen over Jørgen, Torben. Vi skal helt hen til. Godt. Jamen det er bare, hvordan vi ligger bedst lige for R-team op, og hvordan vi kan... Ja. Arti burde godt kunne droppe hjemme. Jo hurtigere vi får plads på den flanke her, jo hurtigere giver vi luft til IS-3. Og lad være med at køre ind i navn 3, fordi så kan det være, at vi er overraskende. Undte mig, at det ikke er noget over på. Hvordan skal vi... Oj. Ja, skal jeg holde vagt her? Nå. Ja. Vi er lige lidt til nu.
de camper. Kører rundt om. Det gør de jo, Max.